Gustav Wieckhoff, du har lige fået en badebillet. Og hvad siger du selv til situationen? Hvis du kort skulle beskrive, hvad der var, der skete dernede. Jamen, jeg gik bare ind på hende, altså, og hun kommer direkte op i midtbanen. Ja. Og så trængte hun bare instinkt ind på hende og prøvede at tage hende. Jeg kan ikke gøre for, at hendes lille hoved er i min skulder. Nej. Nej. Så det er så min reaktion på situationen. Så er det jo så, du skal i bad. Ja, men det gør jeg faktisk. Ja. Det er også ondt, fordi du lugter faktisk.